Ja, vi har så arbejdet med klimatilpasning, hvor vi ligesom har set på, hvordan vi kan indrette os på forhøjet vandstand eller skybrud, og så tage forbehold for, når vi ligesom anlægger nye projekter. Yes. Da vi sådan skulle vælge et område i Vesthimmerland, så tog vi sådan udgangspunkt i den der artikel, vi havde læst, hvor der var en socialdemokrat, der havde sagt, at de gerne ville lave den her energipark oppe i området omkring Akersund. Og det er så der, vi har fokuseret for ligesom at se på, hvis vandstanden stiger og sådan noget, hvordan det så ville foregå med, hvis man har solceller plantet og vindmøller osv. Ja, og så har vi kigget på ud fra vores område, hvilke der er særligt følsomme. Og som man kan se på første billede, så er der en havstigning med 0,5 meter, hvor man kan se det især ud ved kysten, eller det hedder det ikke, ved fjorden, at der er særligt udsat. Og så er der et lille område inde ved Kølby, som også har en meget udsat situation. Og på andet billede, der kan vi se en havstigning med 1 meter, hvor man kan se, at det bevæger sig længere ind, og at det ligesom danner en form for trekant, hvilket gør, at det er meget udsat hele vejen ned mod Kølby. Ja, og så derudover har vi også set på, hvordan regn ligesom kan være en udfordring for det her område, da det ligesom, som Anja sagde, ligger rigtig tæt på sådan fjorden og kysten. Og vi kan se på det første billede, at hvis der falder 30 mm regn, så igen, så er det særligt ude ved kysten af fjorden, hvor det er, at der vil falde mest regn, og hvor det vil have de største udfordringer. Og derudover kan vi så se på det andet billede, vi har sat ind, at hvis der falder sådan ekstrem regn, som der gjorde i København den 2. juli 2011, hvor der faldt 135 mm regn på kun 3 timer, så vil det have rigtig store konsekvenser for det her område, der ligesom vil falde rigtig meget vand, og vandet ikke rigtig vil kunne komme væk. Og så har vi bare sådan lige sagt, at i Danmark, der falder der sådan gennemsnitlig 710 mm regn på et år, som fordeler sig på de 120 dage, men hvis det falder sådan meget på en dag, så kan det give store udfordringer for kloakker og så videre. Så i forhold til sådan risikovurdering, så har vi over på billedet med den røde tus markeret sådan de områder, der vil blive mest berørte. Så det vil være det her område lige ved Kølby, altså det område langs kysten med fjorden. Og så kan man også se, at Sønder Akersund vil blive et særligt sårbart område, da vandet vil stige meget. Selvfølgelig vil det være over lang tid, men alligevel vil det have konsekvenser for byen. Ja, og så har vi også taget betragtning af noget af det, vi var inde på først, i forhold til vindmøller og solceller, så vil de muligvis blive ødelagt, hvis man placerer dem i de her områder. Og derudover så vil det være problematisk at opsætte nye bæredygtige parker grundet den høje vandstigning, når det er, at de på længere sigt, hvor levetiden ikke længere er tilgængelig. Ja, så er der lige nogle tilpasningsmuligheder for, hvis man alligevel ønsker at sætte vindmøller op, og sådan, det ikke skal kræve den samme renovering hele tiden. Det er, at man ligesom kan lave kystsikring med høfter, og så i byerne, der kan man sikre bedre kloak ved ligesom at gøre dem større og lave kanaler. Og derudover kan man også lave nogle grønne tage, som ligesom gør, at der sænker vandets fart. Og så dermed også lave bedre nedsivningsmuligheder, sådan at nedbør hurtigere kan sive ned til grundvandet, blandet med fliser i stedet for asfalt og så videre.